Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Spider-Man. Som altid må I gerne efterlade et like og en kommentar og dele serien med jeres mange venner derude. Vi skal ud og se, hvad der nu sker i Manhattan, i byen. Hvad sker der? Det sker et eller andet her. Raderen for at finde savnede personer. Hvad er det her for en type mission? What? Jeg vil gerne spørge jer i dag om, hvad jeres yndlingsskurk er i Marvel-filmene. Det vil jeg rigtig gerne høre. Jeg kan rigtig godt selv lide Loke i Marvel Avengers-filmene og sådan noget. Loke er ret nice. Han endte med sådan at være sådan en anti-helt, som man alligevel ikke helt kan undgå at kunne lide. Og så synes jeg faktisk, Thanos i Infinity War er badass. Det er virkelig fedt, når de bruger tid i sådan nogle film på at forklare, hvor gode, altså hvad deres intentioner som skurk er, så man næsten forstår, hvorfor de er så onde, som de er. Og der synes jeg virkelig, at Infinity War gjorde det super, super godt. Men jeg vil gerne lige høre, hvad I synes derude. Fordi jeg forestiller mig, at lige den der med Thanos, det er jeg nok ikke den eneste, der tænker. Det er der nok mange, der har tænkt sammen på samme ting. Det var i hvert fald en latterlig god film. Jeg vil faktisk rigtig gerne høre derude, om hvad I synes om den. Jeg synes virkelig, den var god. Jeg var meget overrasket over, hvor god den var. Fordi det er virkelig svært, tror jeg, at balancere så mange figurer. Og det var sygt smart, den måde, den sådan sørgede for, at alle de mange superhelte, der var med, ligesom fik noget at lave. Hvad fik vi her? Det er der kaptajnen af politiet. Det virker sådan lidt som om, at hun er nærmest sådan det her spils. Hedder han ikke James Gordon? Eller Gordon fra. Nå, nu kan jeg slet ikke huske, om det er rigtigt her. I må lige hjælpe mig med, hvad politikommissæren i Batman-filmen hedder. Jeg kan simpelthen ikke lige huske det. Jeg tænker lige, at vi tager det her punkt herovre. Der er et herovre, og så smutter vi mod det næste mål her, fordi man skal lige have alle de her ressourcer. Er det ikke det, vi skal? Jo, det er det, vi skal. Wow, der kom jo altså også hurtigt til sted her. Der er den. Okay, det er virkelig nemt at se, hvor man skal hen. Og det er altså ret fedt, man kan så også lige sætte sig fast her. Okay, Hell's Kitchen 1 og 3. Hell's Kitchen, Hell's Kitchen er det her område, hvor at Daredevil, han er fra. Så det kunne være, at man kan finde hans hus og sådan noget. Det kan være, at der er nogen af jer, der har fundet det. Jeg tænker lige, vi skal have den. Nej, det var. Men der er en taske herovre. Kunne det være her, eller sådan noget? Det er et eller andet. Kan jeg vide, om det her legit er det? Det er fordi, jeg mener, at det er en han er katolik, mener jeg nok. Det kan være, at vi får et eller andet med ham her. Hvad er det her? When the vulture cracked my eyelids, it almost blinded me. That was a wake-up call. Det er jo skurken Vulture. Eller Gribben. Jeg kan vide, om det er det, han hedder på dansk. Det er det nok. Men jeg kan godt forestille mig, at det her, det var Mission Shelter. Der står der Church Service. Er det her? Kunne det her være. Det er et godt spørgsmål. Jeg ved det ikke. Hvis der er nogen, der ved, om det her, det er den katolske kirke fra, hvad hedder det? Daredevil! Det er det, jeg prøver at sige med mit ansigt, som ikke kan finde ud af at snakke. Så må I gerne skrive ned i kommentarfeltet. Nå, lad os komme afsted og se, om det er Octavius, vi skal hen til igen. Og ja, det er faktisk. Jeg har faktisk lidt ondt i halsen. Det er sådan totalt åndssvagt. Så jeg har faktisk været hjemme i dag og sidde og klippet. Jeg ved ikke, om der er nogen, der ved det, men jeg arbejder faktisk på Danmarks Radio lige for tiden. Så hver dag. Det er også derfor, jeg har faktisk haft lidt problemer med at få den her serie ud. For jeg har haft så travlt de sidste par uger. Men jeg arbejder på DR. Og mere korrekt, så arbejder jeg på deres YouTube-kanal eller marketing, og jeg laver alle mulige forskellige ting. Mest så laver jeg ting til DR Ultra. Og det sjove er, at det startede med, at det skulle være sådan nogle YouTube-markedsføringsting. Men det ender med, at mange af de ting, jeg laver, de ender med sådan at komme tv nu. Det synes jeg er ret fedt. Den er lidt svær, den her en gang. Okay, det er den slet ikke. Jeg skal bare lige tage os sammen her. Sådan. De er ret nemme. Det går sygt, hvis der lige var noget crossover med Daredevil eller sådan noget her. Okay. Okay, kan vi komme der på en eller anden måde? Nå, men jeg laver videoer til DR Ultras YouTube-kanal. Så hvis I går derind, så er der for eksempel sådan noget med spørg klassen og sådan nogle ting, hvor jeg har fulgt nogle
forskellige hold, eller nogle forskellige børn, når de er ude og optage musikvideoer til klassen, og alt sådan noget mærkeligt, og være med til det der program, der hedder Live, og ja, så sidder jeg og klipper det her og finder på ting, nye ting, man skal lave til klassen, og Bass Boys, og alt sådan noget, som I måske kender til, hvis I ser DR Ultra. Det er ikke sikkert, at I er i den aldersgruppe, hvor man ser DR Ultra, men så ved I, det er sådan noget, jeg laver. Det, der er hyggeligt, det er, at Thomas fra Spilministeriet-kanalen, som I nok også kender, ham arbejder jeg sammen med. Så vi er sådan gode venner fra den tid, som så arbejder sammen om at på DR. Det synes jeg er ret sjovt. Så det laver vi. Vi laver ting og sager. Eller Thomas, han er sådan en, der sidder bag skrivebordet og uploader og sådan noget. Jeg er ude og lave ting. Jeg har altid været bedre til at styre et kamera, end han er. Men han vil sikkert gerne. Det kunne være sjovt at lave noget sammen med ham på et tidspunkt. Er det hernede? Ja. What? Nu skal vi lige finde den her. Vi kan simpelthen ikke være så er det her en af de steder, hvor at fisk, han ejer ting? Det skal jeg lige finde ud af, for så vil jeg måske gerne lige smadre det sted. Hvor er den henne? Hvor er den henne? Er den hernede? Er den her? Er den hernede? But this is a common misconception that I have to correct. I'm not full of anger. Hvor er den henne? I'm full of love. I call out injustice, corruption and crimes against humanity because I adore. Det kan være den er indenfor. Kan man gå ind? Nej, det kan man ikke. What you hear in my voice? Kan I se den? Jeg kan overhovedet, kan man scanne? Derop. Ah, har det. Sådan. De er sådan lidt ninja alligevel nogle gange, hva? Tryk op for at se. MJ wrote this article in the school paper about student protests. Giv ved, hvor mange dragter, jeg snart kan have. Ved du hvad, vi smutter lige ud herfra, fordi der er noget, jeg gerne vil. Vi skal lige over på det her område, for jeg tror, det er sådan et kingpin-område, hvor vi skal sådan tage det tilbage fra nogle af de her skurke. Så hvis vi lige leger lidt stealthy. Captain, I've got eyes on a Fisk construction site, and their equipment's covered in dust. Kan man... Just there for show? That's my bed. Kan vi være take a closer look. They think the boss can't run things from inside. Jeg kan sikkert ikke få fat i ham her, fordi jeg får... Nej, nedlægning. Det kan jeg. Nej. Det var faktisk ikke helt det, jeg ville. Nå. Jeg troede, jeg kunne være ninja der. Jeg tror, jeg opdagede. Nu skal jeg lige ind i spillet igen. Det er alligevel lige en halv dag siden, jeg spillede der. Okay. At fæle. Okay. Jeg skal lige væk her. Og så skal jeg lige... Okay. Okay, nu tager vi os lige sammen her. Okay. Jeg tager alt for meget skade her. Sådan, okay. Og det er kun første rækkefølge, eller hvad hedder det, første omgang dude. Det er altså ikke så godt. Okay, det var ham, der skulle til at skyde mig. Perfekt. Okay. Ej, hvorfor kunne jeg ikke... Okay, hvorfor kunne jeg ikke kaste den tilbage? Jeg havde de rigtige knapper klar. Jeg nuber den rundt her. Det jeg beklager altså. Nu tager jeg da altså lige lidt mere roligt her. Sådan, lad os lige få noget helse igen. Jeg elsker, når der bare står én gut, så er det bare sådan, hvad ved du var? Hvorfor prøver du overhovedet? Jeg er super... Eller, jeg er ikke supermand, men jeg... Og heller ikke Batman. Jeg er også lige til at sige over Batman. Det her... Det kan også være, det her ligger det vildeste sted. Det er sådan set. Okay. Nu er der sådan nogle dudes også. Kan jeg lige få den i hovedet på ham der? Okay, det hjælper ikke så meget. Jeg skal ikke være i nærheden af dem der skyder. Så vil jeg hellere herover og så se om jeg kan... Okay. Okay. Okay, nu har jeg lidt mere styr på det, fordi man skal bare holde sig nærmest helt væk. Her hvor de ligesom gemmer sig derovre. Kunne det være, at han bare skulle være. Så, nu strømfyr.
jeg har set Amazing Spider-Man 2 med Electro, hvis det ikke folk med strøm, fordi de er elendige. Har I set Amazing Spider-Man 2? Wow, den er dårlig, den film. Den er en af de film, jeg er mest ked af, jeg har set. Wow, den var dårlig. Og jeg synes faktisk, Amazing Spider-Man 1 var sådan okay. Ikke sådan super god, men den var sådan okay. Indtil videre kan jeg nærmest bedre lide historien, i hvert fald her. Så, læg dig ned. Not cool, dude. Wait, don't tell me. They're hiding drugs in the concrete mix. Nej. Hvis du lige lægger dig ned herovre. You'll have it. Okay, kom der. Der er to. Der er tre med våben. What? Okay, der gik alt lige galt på en gang. Nej. Det er virkelig skidt. Jeg skal virkelig, i stedet for at dodge på den måde, så skal jeg til at løbe lidt mere. Okay. Ham, de der folk med maskingeværene, de skal altså bare holde sig væk, skal de? Okay, lad mig lige få noget liv tilbage her. Okay. Har han en pistol? Nej, han har strømvåben der. Okay. Jeg tror, jeg har fået dem over på den anden side. Har jeg ikke det? Nu kommer der folk med våben igen. Okay, lidt farligt at tage det våben ud af hænderne på ham. Okay, det kan man ikke dodge på den måde fra. Okay. Jeg løber bare rundt om her. Okay, lad os lige få ham her. Okay, hvor mange er der? Hvad var det? Var det ikke en... det var en... det var en Duke Nukem-reference lige der. Godt. Nej, men det er ikke engang sikker på, at det er, fordi det vil i virkeligheden, så var det en reference til Duke Nukem, en reference til Evil Dead, eller sådan noget. Stop. Stop, fyre. Ej, hvor er det noget fedt spilleri, jeg er gang i. Men der er altså også virkelig mange. Ved du hvad? Jeg kan lige få den der i hovedet. Okay, indtil videre. Okay, jeg skal lige have noget mere helse her. Nej, jeg skal ikke... ikke når han er... det var heldigt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg overhovedet går efter den, når der er folk med guns her. Jeg vil virkelig, virkelig gerne have ham hernede. Han står bare i den anden ende af mappet og spawncamper. Og nu er der en til, der spawncamper. Hvad skal jeg sige? Jeg er ikke engang spawncamper. Det er mere sådan noget... Hvad hedder det? Camper. Bare camper. Helt almindelig camper. Men hvem ved, om det er spawncamping? Jeg ved ikke engang, hvor de kom fra. Det kan godt være, de spawncamper. Jeg troede lige, jeg kunne nå for ham. Nej! Det er som om de der granater bare ikke giver noget skade. Hey! Vi klarede det. Nice. Okay, så fik vi det sted. Hvad giver det mig så? Captain, I've got Fisk's guys and all the probable cause you need, webbed up and waiting. Nå, kan vide, om han tager... han sidder selvfølgelig i fængsel, Fisk. Så alt det her, vi laver nu, det er for at få ham helt ned. Så vi har fået 2 poletter. Okay, så vi har fået 2 af de her. Okay. Jeg er ved at have styr på det der med at komme op i hastighed. Okay, lad os så komme hen og få klaret nogle missioner her. Jeg skulle bare lige se, om hvad vi fik ud af det her. Ej, det er virkelig sådan et spil, hvor man har lyst til at klare det helt 100%. Woo! Okay. Afsted med os. Okay. 100 meter. Er det her ikke et... nej, det var det måske ikke.
Skal vi se, hvad der sker her? Hvad, ja, hvad er det her for et sted? Nå, hvad sker der nu, drenge og piger? Det her, det er interessant. Hvad sker der her? Okay. Åh, ja, det skal lige load. Der er lidt loading-tid, det her. Det er der dog. Der er helt klart noget loading. I am losing patience. Where is the file? There's someone else here. They must have taken it. Those masks. Who are these guys? There's no one here but us. We will find the file, or you will die. This is bad. They'll kill her if I alert them. Need to pick them off silently. Yuri, the silent alarm was legit. Masked gunman and a single hostage. Looks like a heist in progress. Copy that. Sending units your way. Keep the situation from getting worse in the meantime. Can do. Okay. Gotta do this quietly. Don't want to alert the others. Hvordan gør man det her? Detoner! Hvad? Okay. Nå, det er for at få dem over til at gå over og kigge. Okay. Det kan godt være, vi skulle gå op i de her abilities, så vi kunne ninja gøre det her. Har jeg egentlig det? Skal vi lige gå over i gadgets her? Det var ikke engang gadgets, det er evner. Evner. Den her tænker jeg på. Det her har jeg faktisk råd til. Den tager vi lige, så er vi endnu mere ninja. Ja, og så skal vi også lige se på dragter. Har jeg fået adgang til nye dragter? Det har jeg ikke. Vi skal have noget forskning der, alt muligt. Bum, bum, bum. Hvad er den her nede? Find alle rygsække. Okay, har det. Det har vi ikke lige. Det er vist noget tid til, før vi får det. Hvad gør man så, hvis man... Bum, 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 bum. I really hope these guys aren't trying to claim Kingpin's territory. Just hoping for at least a weekend of R&R. Så smutter vi bare herind. Nedkæmp fjender. Stille. Jamen, vi prøver at være... Total ninja. Okay, vent lidt. Hvad? Nej. Okay. Aner ikke lige, hvad det her er. Okay. Kan vi så komme derned? Det kan godt være, vi skal derned. Wow, careful. Vi kan snige os ind på folk. Okay. Okay. You stay quiet now. Er der flere her? Jeg synes ikke, jeg kan se nogen. Someone's coming. They'll see me down here. Nej. Ja, tak. Og de finder ham, ikke ham der gutten derinde, eller hvad? Der er den gode, der er de onde her. If they're here, where are they? Wow, hvorfor skyder de efter hende? I don't know. I just don't know. Det er altså ikke i orden, det her. Bad guys are getting ready to be bad. Skulle jeg hoppe ned og så ind til hende? Hvad sker der? Hvorfor går hun sådan tilbage? Hvad i alverden foregår der her? Skulle jeg have været herovre? Okay, jeg tror måske bare, jeg skal ud og så få hende frem dernede med nakken, eller hvad? Ja, vi kan komme ned herover. Okay, har det. Okay, er det her forkert? Nej, det er vist ikke helt forkert. Okay, de der to, de står tæt på hinanden. Hvad står der her? Okay, de har fare-ikoner på sig, så det vil sige, at hvis jeg angriber dem, så opdager de mig. Ja, vel ja. Hvad står der her? Okay, de vil have mig til at distrahere folk. Okay, så kan vi få fat i ham der. Okay. Så ved ham der ikke, hvad der er sket, eller hvad? Kan jeg ramme ham? Nej.
Ah, okay, jeg har ham. Okay, jeg skal lige fatte, hvordan det her fungerer. Yes, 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 yes. Så er der et eller andet hernede. Hey, what is that? Er det et våben? Nej, det er et kamera. What? This totally belongs to... Don't move! Buddy, if I had a nickel for every don't move... Hey, Pete. MJ? What are you doing here? Same as you. Working. At least... I was. Oh, I, think this is yours. Yeah, thanks. So, Robbie's got you covering a break-in for the Bugle? Well, Robbie doesn't technically know I'm here. And it wasn't a break-in until a few minutes ago. Uh-huh? Let me explain. Excuse me. Hi, Mary Jane Watson. I'm covering the Fisk estate sale. Hello. Craig said we'd do this tomorrow. I like to get a jump on things. Well, I don't. You'll have to come back tomorrow. Right. Okay. I'm sorry. Hey, Craig? No, sorry. It looks like we're gonna have to run something else on the cover. I don't know, maybe the expressionist piece? You know what? I think I can make today work. Are you sure? You're here. No moment like the present. Thank you. Craig? Never mind. We're good. Let's get started. Vi spiller som MJ. Look around and familiarize yourself with the items. I'll be waiting by the Baku statue when you're ready to begin. Can what? Do. Kan vi så kigge på ting her? I get why Peter does it, but I never totally loved the heroes hiding behind masks thing. Feels like part of being a hero is standing behind your actions. Being willing to say, yeah, that was me. That's the sort of hero I'd want to be, at least. Fedt. Man kan lige få noget historie om alle sammen. Fisk cut Peter open like a pork sausage with this the first time they fought. Pete got away, collapsed in my yard half dead, and I had to steal my dad's car to drive him to the ER. The first of many Nurse MJ moments. Whoa, okay. Voldsomt. Jeg håber, I læser det her. Det er selvfølgelig historiespil. Sounds good. Begynd interview. Lad os lige prøve. Starting with the prize, a one-of-a-kind Kakemon Baku. Oh, beautiful. It's a Mifune? Correct. Mr. Fisk has exceptional taste. Did you know him well, before his arrest? In a professional context. I handled many of his sales. Jeg følger lige med, drenge og piger. Jeg håber også, I gør det. Det regner I med, I gør. Og så tager jeg lige billeder, åbenbart, i del, som del af historien her. Det er meget japansk her. Jeg tror, at... at skurken måske er en japaner eller et eller andet. Now this exquisite piece exemplifies the traditional Tarashikomi puddled ink effect. The two Neo are so imposing. Hmm. I can see why Fisk liked this piece. Definitely positive and negative yin and yang. I love the duality. Yeah, okay. Destruction screams, but creation toils in silence. Was there ever anything irregular in any of the sales you handled for him? No. No, of course not. Not that I was aware of. Kan man tage billeder af alt her? Eller hvad? Hvad så, dame? Notice the intricate gold inlay on this ceremonial tea set. It's just... A friend in the DA's office mentioned that Fisk used art sales to launder stolen goods. I'm sure I wouldn't know anything about that. Oh, I know. I was just wondering, now that he's arrested, if you had ever noticed anything... strange. You know what? Hi. I'm actually running short of time. Why don't we grab the cover photo while we can? When I told my DA friend I was doing a piece on you, he mentioned your name was familiar. Just the photo, please. Stand right there. Okay. Nå, kan man lave selfie eller noget? Are you sure there's nothing you'd like to say, maybe off the record, regarding Fisk's activities? I don't think your readers would have any interest in... Damn it. Wait here, please. Åh, hvad sker der nu? Nå, det er der, hvor hun bliver kidnappet. Wait.
I recognize that statue. Gotta get a photo. That shouldn't be here. Got it. Craig, I'll call you back. What's going on? My dear, I think it's time for you to go. Oh, could I use the restroom real quick? Fine. Follow me. Okay. This is a really lovely space. It is. And this will be the last time you see it. The ladies is around the corner. Okay. Be quick. Of course. Be right back. Jeg tror ikke, hun er glad for, at vi kom forbi. Okay, vi skal jo bare bruge toilettet, og så tror jeg, alt går galt. Jeg tror, hende der, hun bliver... Det er hende der, vi prøver at redde lige nu, faktisk. Jeg er ikke helt sikker. Og så tror jeg, det måske er det superskurken eller andet, der prøver at stjæle noget fra Mr. Fisk herinde. Kan vi ikke løbe? Jo, det... Ja. Det er godt, jeg har styr på det der. Hello, Craig. Funny you should call. Because the reporter you sent is clearly not working the puff piece we agreed upon. No, she's here now. I've got to get into that back room. Okay. If that statue is what I think it is, this just turned into a huge story. Ved du hvad, jeg stopper afsnittet her. Tusind tak, fordi jeg har set med. Efter at like og kommentar, del serien med jeres venner. Og husk at svare på nogle spørgsmål, så ses vi. Hej.